Goddag. Goddag. Jeg hedder Margrethe Auken. Margrethe Auken. Vil du med mig ud at køre? Det vil jeg gerne. Så var godt. Det er godt, Margrethe. Og du kan være tryg, det er ikke mig, der skal køre. Og så sidder jeg mig ved siden af. Vi kan lige være her begge to. Ja. Sig mig, men interesserer du dig stadigvæk lidt for politik? Nej, ikke så meget. Man skal også have lov til at holde fri. Min far var jo meget, han var socialdemokrat. Ja, det var det, du fortalte mig, ja. Nå, og så fortalte jeg også, at min bror og Svend, de blev noget andet. Ja, så blev de venstre eller konservative, ikke? Og så sad de og diskuterede det. Så siger min far så bagefter til mig, da vi var alene, at man skal ikke glemme, hvor man kommer fra, fordi man pludselig tjener mange penge. Nej. Kan du huske, da vi i Danmark blev medlemmer af EU? Ja, det kan jeg. Var du med til det? Ja. Ja. Stemte du ja eller nej? Jeg tror, jeg stemte ja. Du tror, du stemte ja? Ja, det synes jeg var det bedste. Ikke? Ja. Men jeg tror stemte ja. Ved du, jeg stemte nej. Og så meget nej. Så kom jeg med til at se det, da jeg kom i Folketinget. Og så opdagede jeg, at det var tudetosset, at vi ikke var med der, hvor de vigtige ting skete. Ja. Jamen, det synes jeg også. Og så kan jeg godt love dig, at så begyndte jeg at være med til at flytte mit parti. Og det lykkedes, og nu er SF meget eller EU-engageret. Men vi var et af de store modstanderpartier. Men jeg var da også i tvivl dengang, om jeg skulle stemme nej eller ja. Og så besluttede jeg mig så til at sige ja, for jeg tænkte altså, hvis vi ikke har medindflydelse, jamen så bliver vi jo kørt over ind af alle de andre. Ja. Så beslutter de hen over hovedet på os. Og jeg diskuterede meget med mine norske søstervenner, altså i SV i Norge. Ja. Og jeg sagde, jeg synes, det er helt tosset. I er med i det hele, undtagen indflydelsen. Men jeg er gammeldags, så det der med den der fælles mønt, den har jeg jo ikke været så vild med. Det har du så heller ikke fået. Nej. Men du ved godt, at vores krone, den følger op og ned med euroen. Ja. Ikke? Så vi er sådan set med i det. Ja, det er vi. Vi har bare ikke noget at skulle have sagt. Nej, det er det forbandede vel. Ja, det er det. Ja. Jeg laver nogle gange skæg og siger, at vi har en norsk ordning med euroen. Vi er med i det hele, undtagen indflydelsen. Ja. Og kan du huske noget fra krigen? Ja, krigen? Ja. Ja, fy for pokker. Ja, fy for pokker. Der kan du huske en masse, ikke? Ja, det var da væmmeligt. Det var væmmeligt. Ja. Hvad oplevede du som det vigtigste ved EU dengang? Ja, det er svært. Har det noget med krigen at gøre? Det havde det for min far. At det var så vigtigt, at det samarbejde var kommet. Ja, og at Europa, der havde været plaget af krige. Ja. Ikke? Og så lige pludselig så kunne man samarbejde. Så kan man være med til det hele, ja. Men altså, jeg har det jo sådan, at jeg har jo meget mere skulle have sagt i Europaparlamentet, end jeg havde i Folketinget. Ja, det har jeg. Men tænker du så ikke også en gang med på det der, at vi er så rige nu, at man skulle tro, at så ville det være lettere at dele med hinanden? Ja, men der er jo også nogen, der holder på den, der ikke kan få nok, og det synes jeg er uhyggeligt, ikke? Ja, det kan jeg for sikkert, for jeg er enig i. Men ved, der sker jo lidt det, at folk kan blive så rige, så de ikke har råd til at betale skat. Ja. Så er vi hjemme igen. Så er vi hjemme igen. Så kommer I ud på sådan nogle ture her også en gang, hvor du bliver cyklet rundt. Ja. Det synes jeg er fantastisk. Ja, men det er der også. Det var en god tur. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Tusind tak. Ja, selv tak. Og tak for en rigtig fin tur.